Hej folkens, og velkommen tilbage til endnu et afsnit af BF Lifestyle. I dag, der skal vi ud på endnu et eventyr. Vi skal ud og køre konfirmationskørsel igen. I dag, der skal vi ud og køre med Mikkel fra Lyne Kirke af. Og så skal vi køre ham ud til hvor de skal holde festen. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Ligesom sidste video, så er det jo det der med at se glæden ved at komme ud og glæde selve konfirmanden, men også familien på den her store dag. Og jeg glæder mig helt vildt meget. Mikkel, han ved ikke, at han bliver hentet i nogen bil i dag. Og det, altså, som jeg sagde sidste gang, så synes jeg, det er det, der er med til at gøre det ekstra sjovt. Når de kommer ud fra kirken af, og de får den her overraskelse eller gave, eller hvad man nu skal sige. Deres blik og sådan noget, det synes jeg er fantastisk at se. Nissan, den skal vi lige hurtigt have tørt over, så den lige står og shiner lidt. Det er kæresten allerede i gang med herovre nu. Hun er lige ved at tørre bilen over. Så det skal vi bare lige have gjort nu, og så sætter vi kursen mod Lyne Kirke, hvor Mikkels konfirmation den er. Så følg med. Mig og kæresten, vi kom faktisk lidt sent i sengen i går. Det var faktisk meningen, at jeg ville have gjort Nissan klar til i dag i går aftes. Men vi blev ringet op af Mikkel, som også har været med på kanalen nogle gange nu. Og han sagde så, at der var race i Skjern. Det lovlige race, som Race Day de kører med. Så der tog mig og kæresten over og hyggede lidt i går aftes. Og det blev simpelthen så sent, inden vi kom hjem. Så det kunne vi simpelthen ikke nå. Så vi har været nødt til at stå lidt tidligere op i dag, for lige at kunne nå at få bilen klar. Så det er ikke lige blevet til så forfærdeligt meget søvn. Men jeg ville faktisk have haft optaget fra racet i går. Men jeg fik simpelthen ikke mit kamera med, så det er jeg sgu ked af. Men jeg håber på, at vi når ud til de her race day igen. De kommer jo hen over året nogle gange, så næste gang der bliver afholdt noget, så tager jeg med. Og så håber jeg på at få en af bilerne med ud og køre noget race også. Og så skyder vi lige noget film til jer også. Aften i går synes jeg faktisk, det var helt vildt fedt. Fedt arrangement, og der var nogle fede biler deroppe at køre. Så jeg er rigtig ærgerlig over, at jeg ikke fik optaget noget i går, fordi jeg tror faktisk, vi kunne have lavet en rigtig fed film. Men det venter vi bare lige med til næste gang, og så kommer vi stærkt tilbage der. Så kom vi frem til Lyne Kirke, og jeg tror faktisk, at vi er de eneste, der kommer i noget specialbil igen og skal køre. Det synes jeg er lidt sjovt, når jeg ved, hvor mange forespørgseler og sådan noget, der har været på det her konfirmationskørsel her. Så det er faktisk anden gang, vi er ude, hvor det kun er os, der skal køre en konfirmand i noget specialbil. Men igen, så tror jeg, at det gør, at konfirmanden, der skal køres, i det tilfælde her, der er det jo Mikkel, at det bliver lidt mere specielt for ham at komme ud i kirken, eller ud af kirken, og så se, at han faktisk er den eneste, der bliver hentet i noget. Det vil jeg i hvert fald føle. Så vil jeg lige føle mig lidt sejere, eller hvad man nu kan sige. Og især i den alder, som man har, når man bliver konfirmeret. Så nu venter vi bare lige på, at Mikkel han kommer ud inden for kirken af. Og så skal vi selvfølgelig lige have taget godt imod ham og vise ham bilen, og han skal selvfølgelig ind og sidde i den og sådan noget. Og efter han så lige har fået lov til at studere bilen lidt, jamen så kører vi ham ud til festen. Og så får vi hans reaktion. Nå, det ser så ud til, at vi ikke er de eneste alligevel i dag. Vi skal køre noget konfirmationskørsel. Vi var vist bare lige i god tid. Men mega fedt, der kommer flere. Det er sådan, det skal være. In the world of freedom.
Det er vinduet nå, lige når vi kører herfra. Der er også billeder af min eller videoer af mine andre biler og sådan. Den skal jeg se. Ja da, selvfølgelig. Så skal du bare huske at abonnere den, hvis du har en kanal. Hvor mange subscribers har du? Lige nu der har jeg 163. Og så jeg er lige startet, så jeg håber lidt på, at den bliver større, jo, ikke? Ja. Så. Nå, skal vi lige prøve at sætte i gang her? Er du klar? Jeg har slukket telefonen.
helt ærligt, han blev sindssygt glad. Det virkede i hvert fald sådan. Og familien var rigtig glad for det også. Så igen har det været en fuldendt dag med det her konfirmationskørsel. Vi er på vej hjemad igen nu. Ja, jeg tror egentlig bare, at vi skal hjem og have Nissan ind i garagen igen. Og så komme hjem og slappe lidt af og hygge lidt. Der er ikke lige de store planer i dag, ud over det her konfirmationskørsel, vi har haft. Og det er faktisk ikke helt rigtigt, fordi det er jo morsdag i dag. Og min mor har faktisk inviteret os hjem på flæskesteg i aften. Så det glæder jeg mig til. Mors flæskesteg, det er altså ingenting, der slår. Så vi har sat kursen hjemad, og lad os bare mødes derhjemme. Så kom vi hjem igen. Nissan er kommet ind og holdt i garagen igen, hjemme ved de andre biler. Og jeg tror egentlig bare lige, at jeg vil runde videoen af her. Jeg synes, det har været mega fedt at være ude og køre med Mikkel i dag. Og jeg har faktisk fået en subscriber mere til kanalen, og det er nemlig Mikkel. I bilen der snakkede vi lidt om YouTube og sådan noget. Han spurgte, hvorfor jeg filmede, hvor jeg fortalte, at jeg havde startet den her kanal herop. Og det synes han, det var mega fedt. Og han har været inde og subscribe og allerede været inde og kommentere den første video. Så det er også, det synes jeg, det er mega fedt, Mikkel. Så det er jeg glad for. Så går der nok ikke så forfærdeligt lang tid, inden at der kommer noget mere video omkring Viberen hernede. Som I kunne se i tidligere afsnit, så har vi fået bestilt den her gevindundervogn til Viberen, og den venter vi altså stadig på. Men i mellemtiden, der ville jeg jo have malet de her CCV-fælge, jeg har fået købt til Viberen. Og jeg tror, at på tirsdag, eller i løbet her af næste uge, der kan vi få dækkene pillet af de her fælge her. Og så smider vi dem til maler, så de kan blive malet. Og så skal jeg lige have bestilt nogle nye bolde hjem til fældene, så jeg kan få dem samlet med nogle andre bolde. Så det skal jeg også have gjort, og det håber jeg, I vil følge med i. Der bliver i hvert fald optaget og lavet videoer af de ting, der bliver lavet på Viberen her, med at fældene de bliver malet, og at vi får dem samlet igen. Men jeg vil egentlig bare lige runde videoen af ude i garagen igen, og så sige tak fordi, at I så med. Husk at subscribe, like den her video her, og så ses vi bare til næste video. Vi ses.